Jeg kunne ikke dy mig. Hun legede med mine følelser, og jeg blev grebet af stemningen. Hun kunne bare et eller andet. Det var en kold morgen i marts, og jeg var netop nået ind på mit nye arbejde på filmcenter. Stemningen var høj, og folk var glade. Produktionen til byens nye store film var netop gået i gang, og jeg var så heldig at være en del af holdet. Selvom jeg kun var assistent, følte jeg mig som en del af noget stort. Hendes løse hår indrammede det smukke ansigt. Selvom hendes blik virkede tomt, var det de smukkeste øjne, jeg længe havde set. Læberne var gjort af det pureste guld. Hun udstrålede selvsikkerhed og værdighed. Jeg var betaget. Og selvom det var Ursula Clarkson, der havde hovedrollen i byens storfilm, synes jeg, at Carmen de Ville var den mest funklende stjerne på filmsættet. Hey, hallo? Mød mig på Café Woodies i aften. Hvorfor? Vi ses. Jeg så den chance som en ultimativ mulighed for at vinde Carmens hjerte. Det var vigtigt for mig, at jeg så præsentabel ud. Carmen skulle jo helst få det bedste indtryk af mig som muligt. Hej. Godt at se dig. Du gjorde et godt stykke arbejde i dag. Uden dig havde jeg tørstet. Det gjorde blot mit arbejde. Jeg sørger for, du havde været skulle. Jeg har lige et lille stykke arbejde, du skal gøre for mig først. Ursula Clarkson er tyvstjålet i min rolle i filmen. Jeg kan ikke acceptere, at jeg ikke er midtpunkt. Hun bad mig om at slå Ursula ihjel. Og selvom du er langt over min grænse, kunne jeg ikke få mig selv til at sige nej. På det tidspunkt var der intet i verden, som jeg ikke ville gøre for hende. Du gjorde et godt stykke arbejde med Ursula. Med hende ud af billedet, så kan jeg endelig fokusere på min karriere. Nu er jeg klar til at skinne som en stjerne. Vil det så sige, at vi to nu er... Jeg har en sidste ting, du skal gøre for mig. Ser du den her anmelder, Diana Woolhausen, bliver ved med at spolere min karriere med sine usle anmeldelser af mit hårde arbejde. Med Ursula ude af billedet, er et skridt på vejen mod den berømmelse, som jeg fortjener. Diana er bare den sidste lille sten på vejen, så min karriere er fuldendt. Hvad siger du til at skaffe Diana af vejen lige så fint og diskret, som du gjorde med Ursula? I det øjeblik havde jeg en indre kamp. Alle mine sanser var et virvar af følelser. En eksplosion, og jeg vidste ikke, om jeg kunne kæmpe imod. En kombination af Carmens umættelige forførelse og sensualitet, blandet med det blod, jeg fik på tanden og adrenalintuset fra sidste mord, gjorde det umuligt for mig at sige nej. Man kunne ikke sige nej til denne kvinde. Kan du se hende kvinde derovre? Med kuglepinden og blokken.
drejer sig om. Jeg vil have en ud af billedet inden over. Spolere min filmchancer. Nu ser det da småflink ud. Du skal bare tage at gøre dit arbejde. Jeg venter her på filmsættet, til du har fuldført din opgave. Efter jeg havde dræbt Diana, kunne jeg mærke, at der skete noget inde i mig. Det var som om, der var noget, der voksede. En trang. Den trang, jeg før havde haft til karma, syntes at være blevet erstattet med lysten til at dræbe. Jeg måtte bare gøre det igen. Og mit næste offer var karmaen, der slog igen. Hvis du bare kan forstå, hvor afhængig man bliver. Når du først har dræbt en, er det svært at slippe igen. Jeg havde, at jeg elskede karma. Og jeg troede, at mit liv ville blive meget lettere med hende ud af verden. Men jeg har aldrig haft det værre, end jeg har det nu. Jeg vil gerne melde mig selv for mordet på Karma Devi. Jeg må nu meddele dig, at klokken er 16:39, og du er anholdt.